Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inde for Freakyville Prison Gæt hvor vi er Haha, <laughs> yeah, ja I kan nok ikke gætte det the... Det her det er i hvert fald afsnit uh, 18 tror jeg vi er ved Og i sidste episode der rankede vi jo op Så vi står nu inde i A Og jeg ved ikke om I kigger med på Trier Gamings uh, livestreams Men uh, på deres sidste livestream uh, De streamede her for, hvad er det nu, det er nok 4 dage siden, 3 dage siden Fire eller tre dage siden, der lejede med de, og ja, øh, yeah, de, var, de var op på 600 et eller andet C og det var det var ret sindssygt, og jeg sad med på Skype, og vi byggede det her kæmpe VIP celle, eller den her kæmpe VIP celle her, og I får, I får en lille rundvisning her lige om lidt, øh, men allerførst så vil jeg lige sige, at øh, ja, vi har helt selv bygget den på livestreamen, Freakville gav os lov til at bygge den selv, så det er, wow, Freakville, jeg mente øh, Freak, fik jeg også lov til at bygge den selv. Så, øh, så ja, vi har selv bygget den. Så det er rigtig dejligt, og I kan lige få lov til at få en lille rundvisning nu. Okay, det her det er i hvert fald toppen af den. I skal nok uden for at se den lige om lidt, men det kan vi komme ud øh, og kigge på lige om lidt. Det, det er i hvert fald toppen af den. Vi har på taget lige nu. Uh, vi har pyntet den med noget, nogle planter og så videre. Og så en blæksprutte hernede, der hedder Alfred, fordi at det er en... Øh, det er en blæksprutte som trierne de også havde inde på Cachopeya i siden tid Der havde de en blæksprutte der hed Alfred som øh, som kæleblæksprutte Så den kom lige med her øh, Det synes vi kunne være meget sjovt Og så har vi ellers bare en masse planter Vi har bygget en lampe og så har vi en kiste herover Som I kan se her Der er øh, to fishing rods i og så nogle fisk øh, Og de her de er altså enchanted så de er ret gode øh, De er ret sjældne Men man kan simpelthen komme ned her og ned til vores sætte Og den får I lov til at se nu Vi har to vinduer øhm, Her, som man ikke rigtig kan kalde vinduer Men man kan i hvert fald kigge ud Så ja, det er det vores køkken øh, Trierne de har deres egen lille hyggekrog <laughs> det, Vi har i hvert fald kaldt den <laughs> Hyggekrog Eller triernes hyggekrog <laughs> Fordi at det skal være sådan lidt <laughs> frække sager, der skal have Og de har deres egen kister her, hvor de har ting i til deres optagelse, og de, er, de har fået nogle ting og Så, videre. Øh, så det har de. Øh, og så kommer man ned ad trappen her. Og øh, ja, så sker der spændende sager. Her til venstre har vi et lille badeværelse. Man kan åbne her, og man kan måske også trække ud. Jeg ved ikke, hvad det her er til. Der sker ikke noget. Øh, men ja, den har vi. Så hvis man går til højre, så har vi et vindue. Vi har en stige ned, som vi også skal kigge på lige om lidt. Og så har vi gamle krog Det er simpelthen mit værelse. Og jeg har, altså i starten der var der en lille seng, og det fyldte kun de her tre bloks. men jeg vil også gerne have en kiste herinde, så jeg har flyttet den lidt over. Og fået plads, eller fået noget mere plads under trappen. så man kan vel kalde mig lidt Harry Potter. I og med at jeg bor under trappen. <laughs> ja, men jeg har en kiste her. Jeg har ikke nogen ting i endnu, fordi jeg har lige lavet det her for en halv times tid siden. Og så har jeg et vindue. Ud til, øh, ud til, folk, der sker så ikke så meget, fordi det er den forkerte side af sporene sporene derovre, der så sker ikke en skid. Øh, men ja, det er min skammekrog. Så har vi øh, sneakers af øh, Amin Jensen. Jeg ved ikke lige, hvad det skal forestille, men det er jo bare det, som billedet det hedder. Vi har noget til at stille vores fodtøj. Øh, nogle vinduer. Jeg ved ikke, om de her skilte, de burde fjernes. Det burde de måske ikke. Lad mig lige se, hvad det er. De der, de skal ikke fjernes. De der, de kan måske godt fjernes. Det ved jeg ikke. Øh, men der står i hvert fald her, bruger Judex Gaming og Trier Gaming. Og... Okay, der er ret mange, der løber rundt her. Der er ikke rigtig nogen at... Vi kan lige gå over til spawn lige om lidt. Og så, og så kigge ind. Men øh, vi skal lige hurtigt ned under først. Fordi at der skal der spændende sager. Her har vi nemlig vores kisterum. Øh, her der kommer alle donationerne ned. Vi har allerede fået en masse donationer i forhold til, at vi flyttede ind for nogle dage siden. Så det er rigtig, rigtig dejligt. Uh, øh, fælles poletter for donationer. Åh, oh, okay. Okay, så de fylder dem alle sammen der i, lækkert Så har vi øh, nogle ovne Der er ikke noget kul i, men jeg tror vi har Ja, kul herinde øh, Vi har nogle crafting tables, det, her, det er det vi også selv bygget. Vi har bygget det hele Nu har jeg sagt det et par gange, nu håber jeg også at I forstår det Vi har bygget det hele <laughs> øhm, næsten da For vi kan have sat vores lille bygning op Og så har vi indrettet den, og vi har bygget lidt ekstra på Men ellers har vi bygget det hele øhm, skal vi lige gå over øh, Alle de gister vi har Vi har nogle ting herinde som som sådan er fra da vi byggede det, og ting som fra hvis vi renoverer det eller sådan noget, så har vi nogle bloks her, som hører til bygningen, som ikke rigtig må komme ud. Så det er i hvert fald sådan nogle bloks, som ikke skal med ud. Den der, den ved jeg ikke, hvorfor er der Den kan vi godt tage ud af pumpkin, jeg ved ikke. Den ligger bare derinde. Glowstone, det er vigtigt, det ikke kommer ud. De der to, de kan vel egentlig også godt lige lægges over i noget andet. Men dem her, de må i hvert fald ikke komme ud til offentligheden. det der, det kan måske også godt. Ja, det kan også godt. Dem kan man selv lave. Quartz, det er vigtigt, det kommer ikke ud. Ja, okay. Øhm, og de der banners der, dem kan i få se, hvad vi har brugt dem til lidt senere. Øhm, hvor kan jeg lægge dem hen egentlig? Nu kan vi lige det vise det. Der er tre. Der er ores og sådan noget. Og så har vi våben og tools. Øhm, armor og en masse læder. Vi har meloner. Hvorfor ligger der seeds herinde? Øhm, så har vi egentlig mad herinde. Og så har vi al vores brød og al vores ulovlige stof herinde. Uh, og det er derfor, I kan se, der er fyldt op med seeds. Så hver gang vi får nye seeds, bum, ud i vores fine skraldespand. Det der, det viser jeg lige om lidt. Det er vores ulovlige ting. Herinde, der har vi nether og vi har jord. Uh, og her er der også seeds. Jeg ved ikke, hvad de laver. Træerne er dårlige til at rydde op, vil man sige. Fy Det kan vi ikke have. Uh, det her, det er vores hemmelige sted Der er et uh, Ligesom der var i min gamle celle, Så kan man holde møde her og man kan altså også en chante. Så det er rigtig dejligt at vi har vores eget enchanting bord. Um, jeg ved virkelig ikke hvor jeg kan lægge alt det her. Det skal jo ligge et eller andet hemmeligt sted. Vi kan vel bare lægge det her ind. Til en start i hvert fald. Eller det er jo ikke hemmelige ting. Det her det er... Jeg ved det ikke. Vi lægger det bare herind. Oh. Og ja. Det er egentlig øh, vores kisterum. Og vores enchanting rum. Og vores skraldespand og vores donationrum, hernede der har vi egentlig bare farme her der har vi fået lidt nether ward indover øhm, fordi at det vil vi også gerne have, og her der har vi kun farm til til weed, så det er rigtig dejligt øhm, og det var egentlig cellen, som sådan, vi har ikke nogen øh, nogen sådan flere hemmelige rum øh, overhovedet, Nej, <går> det har vi ikke, men øh, jeg tænker at vi lige løber over til vagtbotten jeg ved ikke om jeg har fået en rigtig rundvisning oh. Øh, jo, vent, det fik i, i sidste episode af, af Salnex. Men øh, men ja. Jeg har været lidt over i danske spil også, af nogle donationer eller nogle poletter som jeg har fået i donation. Af, blandt andet en der hedder David.dk. DK. Øh, så ja. Det er det er rigtig dejligt. Og her der kan man se vores sel, I kan se bannersne der er deroppe. Der står T og der står J og det er for Trier Gaming og det er for Julex Gaming. Så Grøn og blå. Yes. Så det her er vores celle, og øh, vi kan rigtig godt lide den. Selvfølgelig, det er os selv, der har lavet den. Um. så ja, jeg tænkte bare lige, at jeg lige vil vise den, inden vi går sådan rigtig videre med episoden. Uh, men vi kan vel godt gå... Au, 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 rolig. Oi. Så har vi ind tilbage. Au, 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 rolig nu, mester. Det her øh, røde armor her, det er ret meget værd. Så... Øh så ja, fordi man kan nemlig ikke farve det rødt og orange mere Så vidt jeg ved, fordi at en gang så kunne man høste blomster ude i parken Men det kan man åbenbart ikke, hold da kæft Det kan man åbenbart ikke mere Lord nu et eller andet Nu er jeg bare rundt i Diamond Gear. Det skal jeg da også have lov til Øhm um, Er der ikke nogen vagter på? Uh, der er en vagt i A, Just Titan Eller Just Titan Og så er der også nogle c eller der er en C-vagt på. Og så er der mig, YouTuber. Det står hernede. Det er det, der rigtig smart. Tror jeg lige, vi kan lave sådan en lille manøvre udenom. Så kommer ind til vores cell Der står en derovre, though. Halløj, ikke slå. Han kommer og slår os. så løber vi lige rundt om. Hey, ikke slå. Ah! Okay, han blev nakket ret hårdt, ham der. Så, vi kommer over i vores cell det er jo godt. Øh, det her det er en med knockback, hvis I havde lyst til at spørge. Øh, så ja. Yeah. Og jeg har allerede tjent en halv million, som I kan se ud i højre side. Og det er simpelthen på grund af de her poletter her. Så det er rigtig godt. Og hvad har jeg ellers lige at sige, inden vi går videre med et klip? Det ved jeg ikke. Ellers så må jeg sige det næste klip. Men øh, det er i hvert fald vores nye celle. Nu må vi lige se, hvad vi laver i næste klip, om vi får... Udrettet noget spændende, så øh, kig med. Kig med. <går> så da vi byggede det her over ved, øh, ved vores cell, altså da vi byggede vores celle, så øh, så kom vi i game mode og øh, det resulterede i at når vi så kom tilbage til normal survival og, øh, og vi skulle til at overleve og så videre, så havde vi stadigvæk permissions, så vi, øh, vi kan nu gå ind i Versingers celle, vi kan gå ind i ja, og DM's celle, vi kan gå ind hos Saki og og Brianna Molle og øh, og det er rigtig, rigtig nice, fordi så kan vi nemlig øh, lave videoer med dem, hvis, hvis vi lige pludselig skulle det. Og, øh, og ja, det, det er rigtig dejligt. Så det vil jeg bare lige vise og sige, at det kan vi nu. Øh, jeg tror ikke, vi kan løbe ind til vagterne. Øh, men det skal vi jo nok heller ikke. Jeg er ikke sikker. Prøv at se, man kan løbe herned. Det her det er vagterne, ikke? Det er sikkert matkemicellerne. Det er matkemicellerne. Det her, se ham der, han er rigtig ond. Det er der, det er ned til vagterne. Okay, der kan vi faktisk godt løbe ned. Vi kan ikke åbne, vel? Okay, det kan vi godt. Jeg tror, vi løber tilbage. Øh, okay, så. Men øh, det kan vi altså. Øh, men ja, I undrer jer sikkert nok over, hvorfor jeg siger, at han er ond. Jo. Ser I. Han har givet mig en masse ting. Øh, han har givet mig en masse poletter og sådan. Og, øh, og det, øh, det er måske også rigtig sødt. Ja, ja. Men når jeg så løb over. Og, øh, og jeg så skulle bruge en masse poletter også. Det var så ikke hans poletter. Det var nogen fra nogle andre. Øh da jeg så skulle bruge nogle poletter Bum så nakker han mig og tager alle mine ting Og så spørger jeg ham hvad sker der Er vi ikke venner Og, øh, og så siger han øh, så siger han nej Så simpelthen Han var både good guy og, øh, og nu er han bad guy Så ham er vi ikke venner med mere øh, så har jeg også snakket lidt Med en anden person Som hedder Fed Rotte Og han har simpelthen I starten der var, der var vi sådan lidt fjender Og sådan lidt øh, Og øh, Ja, det var fordi at øh, han lidt nakkede mig over ved, øh, ved det der Polets. Øh, han der sagde. Men han vil simpelthen øh, gerne give mig nogle ting, og han vil gerne være venner, så øh, han har simpelthen givet mig nogle ting. Jeg løber lige hurtigt ovenpå på og viser jer dem, fordi det er rigt, rigtig, rigtig sødt af ham. Øh, jeg har flyttet lidt rundt, så vi kunne have en dobbeltkiste ind i stedet for. Han har givet mig det her armor her, det hvide armor der er protection og så videre på. Øh, og så har han givet mig de her farver. Og han har givet mig den her fiskestang med Lock of the Sea 3 og Unbreaking 3. Så jeg tænker, at vi skal prøve at løbe over og fiske lidt. Jeg har også planer om, fordi at øhm, I kan se hernede, der har vi ikke særlig meget iron. Og det er, øh, det er ret fedt at have iron, så derfor så skal vi selvfølgelig over mine lidt. Det gør jeg off regner med, så, øh, så vi ser på det lige om lidt. Men nu skal vi over og se om vi kan få noget med den her fiskestang her Fordi jeg har ikke prøvet at fiske så meget endnu Og der er mange der siger at man kan få sådan noget flamebuer og alt muligt nice Så det skal vi da prøve og se om vi ikke kan få øh, Dog så hvis vi ikke får noget lige det første øh, stykke tid Så regner jeg selvfølgelig med at vi klipper i det Ellers så, øh, så bliver det godt nok en kedelig video Det skal jeg da lige love for Men øh, Ja, jeg så også i Versingers video, den har han lige lagt ud, jeg tror det var episode 26. At. Okay, der var så ikke så mange inden der han optog. Men at der var en diamond på overfladen her. Og han så fik en diamond Så det kan være, at vi også er heldige på et tidspunkt. Og når vi logger ind på et tidspunkt, og så er der ikke er særlig mange på. Og, og så der lige er et diamond til os. Men det kan vi selvfølgelig ikke vide. Der er godt nok mange, der står og fisker her. Kan vi ikke fiske herover? Hvis vi nu lige gemmer os lidt her. Sådan der, der er ikke noget, der løber efter os. Wow. Håber jeg. Ej, ah, ikke rigtigt. Så lad os prøve at fiske. Så øh, ja, det er dejligt at være ud i friheden. Eller det er ikke friheden, det her men det er mere frit end, end i B. Okay, der kommer nu en. Um, altså, vi har Lock of the Sea, og vi har. Vi har ikke lør. lør. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Det har vi ikke på den her. Så det kan være, at det tager lidt lang tid. Oh, er det en fisk, der kommer der? Ja, nej, er det til os? Jo, vi fik en normal fisk. Okay. Okay. Jeg tror, at Lock of the Sea, det gør, at man får øh, gode ting. Og lørdag det gør, at det går hurtigere. Så vidt jeg ved. Uh, ellers så har jeg byttet om på det. Det er ikke til at sige. Se ham der, han har også vidt gear. Og han har faktisk også givet en, øh, en, masse gode ting til os. Det var da også rigtig sødt af ham. Han har også givet øh, på poletter. Nej, han gav ikke poletter. Han gav fem steks brød til os. Så uh, tusind tak for det. Og... Øh, jeg ved ikke, at det der, men at det er en vagt, det der. Så der kan vi godt... Nej, det er ikke en vagtbot. Uha. Uh Jamen, okay, der er en vagt her. Okay, men jeg tror også, vi kan løbe herned. Ja, ja, det kan vi godt, og vi har ikke købt det endnu. Øh, men for god ordens skyld, så må vi hellere lige købe det på et tidspunkt. Så ja, det er egentlig, øh, hvad der er sket siden sidst. Jeg tænker, at vi løber tilbage med, med den her fiskestang her, fordi den er ret meget værd, og nu løber der en masse folk efter os. Heldigvis er der en vagt til hvis det går helt galt. Um, ja. Hvor er det vi bor, det her over? Super. Super duper. Jeg så også i Værsingers video, at han var lidt misundelig på os. Det kan jeg egentlig ret godt forstå med alt det her fancy stof, vi har. Øh, uh, fisk? Er det bare egentlig mad, eller hvad? Det gør, vi, det gør vi det til. Den her fiskestang, den er min. Den må den må trierne ikke få. <laughs> Den ligger vi her. Vi kan også lige gå op og se, hvad trierne de egentlig har. Fordi jeg tror også, de har en masse ting. Øh, de har nemlig deres værelse heroppe jo. Og de har også de her to kister her. Wow, de har vagtgear og alt muligt. Hold da gift. Og 23 diamonds. Holy moly. Sharpness 1. Og jeg ved ikke hvad. Og så en masse på letter. Ja, det må man sige. Jeg har lidt færre ting af dem. Men øh, jeg er også alene jo. Kan man jo så sige. Men øh, Ja, ja vi har også 18 diamonds, jeg ved ikke Jeg tror at alle de diamonds der var hernede Det var mine, det var nogle jeg fik doneret af david.dk Så dem kan vi egentlig godt lige hurtigt tage Og så kan vi få delt det her ud Kan vi ikke sådan der Jo jo, det, her, det er det mine diamonds nemlig Kan jeg huske Jeg valgte bare at lægge dem ned i de der kister Fordi det var de eneste vi havde på det tidspunkt Sådan, haha, det er mig der har flest diamonds De skal ikke tro de kan noget. Men øh, vi skal over mine, så jeg tror lige at jeg laver et cut, og så, øh, så vender vi tilbage lige om lidt Og så må vi se hvor meget jern vi har fået skaffet os Jeg håber at vi får meget <laughs> Hold da helt op, hvor er der bare mange der ser i jail lige nu ham der, han kan vi jo nok i pvp kan vi ikke? Jo jo, ham kan vi nok. Havde han noget på sig? Han havde ingenting på os. Nå, eller på ham Men øh, vi fik lidt xp Det er da altid godt Så kan vi måske reparere noget af vores armor Lidt senere Uh, vi skal jo også over minen, så der får vi jo nok også lidt xp um, Og det skal jeg helst bruge på at reparere noget af det armor vi har Så nu må vi se hvad, hvordan det går herover. Men er du gal hvor sad der mange i det fængsel Hold da op Okay vi kom simpelthen i level 9 Et halvt og uh, vi har fået 21 iron Jeg tror, jeg ved det ikke helt om man kan køre det i sporen Men hvis man kan, så må jeg hellere lige løbe over og købe noget Fordi at jeg har masser af penge og oh, ham der vil jeg gerne lige undgå Øhm um, Ja, han havde armer på Okay Så jeg har masser af penge og jeg har brug for iron Oh god no. uh, <laughs> jeg har brug for iron og uh, Jeg ved ikke om jeg lagt mærke til det, men jeg uh, Men ja, Freakaville de er i gang med at ordne de her lagproblemer Wow Det må jeg lige undskylde Freakaville er i gang med at ordne de her lagproblemer her, som der er lidt af um, og oh, ja, yeah. I kan se, der er 305 online. Det er fordi, de har ændret det til, at der kan være flere online på én gang. Uh, så det er jo dejligt. Jeg har repareret mit armår. Jeg har kun et level tilbage, så der er ikke så meget at lave med det. Jeg har også repareret noget af det her, vi har herover. Der kan her, der kan I se, den her røde, den var næsten helt nede og være færdig. Så den er repareret. Jeg har også noget af det her interne noget. Det er også fuldt repareret. Så, så det er jo rigtig dejligt. Um, og så var der en, der skrev til mig, at ja, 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 ja. han har doneret nogle poletter. Så tusind tak til ham. Hvem var det, det var? Uh, der var en, der havde MSG der. Vil der have flere poletter? Det må være ham. Han havde også skrevet før. Havde han ikke? Der. Niklas8464. Hey, kig i din donationskiste, der har doneret poletter. PS elsker dig. Wey. <laughs> så dem smider jeg altså ind i et fælles poletter. Øhm. Um, for det er der, hvor vi opbevarer dem. Yes. Øhm. Um, Udover det, så er der vel ikke så meget andet i den her. Jo, vent, der er noget, jeg skal vise jer. Det er noget over i er øh, DMS cell og Værsingers cell. Fordi at øh, trierne og, øh, og, jeg, vi har været over at give en lille gave til, til dem. En lille omvendt indflyttergave, som vi så fint har kaldt den. Uh, jeg kan lige prøve at vise den til jer, hvis I gerne vil se den. Okay, der kommer lige nogen der, så løber jeg lige på tværs. Halløj! <laughs> det er herovre hvor de bor. Ja, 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 ja. Bum. Og de har også fået sådan en fin striverstang her. Jeg ved ikke, om den hele tiden har været her. Men den er vel nok fin. De mangler bare lige en admin til at strip lidt for dem. Men er uh, vi, vi, har, lavet den her. hej uh, hejsa, vi lige flyttet ind i området og vil lige kigge forbi. Eller og lige forbi med en omvendt indflyttergave. Trier uh, Gaming og Dyrdex Gaming. Og så har vi givet dem det her. Vi har givet dem uh, 12 brød. Vi har givet dem en Block of Emerald, og så har vi givet dem 6 Diamonds og noget læder og så for sjov har vi givet dem noget, nogle pickaxes, fordi vi ved, at de er masser af pickaxes. Okay, de har i hvert fald den her. <laughs> så alle elsker pickaxes, så ja. Yeah. Øhm, og ja, det her det er mine billeder øh, For fra min texture Så ja, yeah, de her billeder af mig. Oh, hey. Kappe. <laughs> Jeg tror også, de havde et her Nej, det har de ikke. Øh, men ja, det var i hvert fald den gave, som vi havde givet til dem. Øh, jeg tænker lidt, at vi løber tilbage, fordi den her episode den er ved at være ret lang. Så jeg tænker, at øh, at vi skal til at afslutte den. Og jeg havde jo fået det der iron i sidste klip. Øh, og det var egentlig meningen, at jeg ville over at køre noget mere, fordi vi har ikke særlig meget iron. Men man kan åbenbart ikke købe det i spawn, man kan kun sælge, altså man kan kun sælge iron, så det var ikke så godt. Hvis man skal have iron, så skal vi selv købe det. Nej, selv mine det. Sådan der. Øh, og så også en anden ting, det er, at vi har skiftet vores pressure plates ud til, til sten pressure plates i stedet for tre, fordi at folk havde det med at droppe øh, kylling eller sådan noget på dem, og så ville de dørene stå åbent, så det er ret irriterende at høre på, når man står hernede, at det så åbner og lukker. Så øh, ja, Um, ellers så tror jeg ikke der var så meget Vi har fået de der ting Og lidt her um, Så so ja yeah. Jeg tror at uh, at jeg vil afslutte Den her video Ved at sige rigtig mange gange tak fordi du lyttede med Jeg håber at I har nydt videoen Hvis I har gå ned og smid et like Det vil gøre mig glad Og så håber jeg bare at vi ses i en anden video hej, hej.